Jørgen, vi er her på den svenske ambassade. Du har hørt lidt om planerne for Eurovision 2013. Ja. Ja. Hvordan lyder det i dine ører, at det kommer til Malmø? Ja, for det første synes jeg, det er rigtig fint for danskerne også, at det kommer til Malmø. Og vi bliver jo sådan set lidt af en del af det, det store show. Det synes jeg på alle måder er rigtig godt. Og så synes jeg også, at det er, at Christa Bjørkman, han sagde, at man ligesom vil gøre mere ud af artisterne, og ikke så meget af den der staffage. Det er også lige meget simpelt, og det, der er enkelt og rigtigt, og det, der ligesom går ind i hjerterne på folk, og ikke bare det der store, blinkende show, fyldt med tomhed. Det går jeg 100% ind på. Og så vil jeg håbe, at Danmark snart får en god placering, fordi det trænger vi lidt til for at få hypen op i Danmark. Så sidste gang, der var Eurovision i Sverige, der gik det jo meget godt for Danmark. Det gjorde det faktisk, ja. Hvad skal vi gøre for, at det sker igen? Hvad var det nu, der skete? det gik jo rigtig godt. Jamen, man skal være mere fokuseret. Man skal have nogle kunstnere, der kan synge. Og man skal i hvert fald have nogle kunstnere, der kan synge rent. Og så skal man have nogle gode melodier. Og så skal man forberede sig lige så godt, som svenskerne gør. Netop med for eksempel at sende dem rundt til forskellige lande, hvor man kan, høre andre landes indstillinger til de sange, der bliver spillet. Det har Christa Bjørkman lige sagt, at det gør de jo. Så deres undersøgelse er meget dybere end danskerne. Så hvis vi vil noget med det, kære venner, så må vi altså... Så skal vi gøre ligesom i Sverige. Ja, Christa Bjørkman er en dygtig mand. Ja, det er han. Sådan. Tak for i dag, og god fornøjelse med koncert i Jylland. Tak. Ha' det godt.